Jamen, godmorgen alle sammen. Eller, shit. God formiddag alle sammen. Lige nu her, så venter jeg bare lige på at blive hentet. Og ja, det bliver så først kl. 12, og klokken er nu 15 minutter over 11, så der går lige lidt tid endnu. Jamen, så vil jeg bare sige hej og velkommen til. Mit navn er Tommy. Til jer, der ikke har set mine videoer endnu, der er det så min vlog nummer 8. Jeg føler i hvert fald, at jeg er godt i gang med at lave vlogs. 8 for mig synes jeg er ok meget. Så her er endnu et vlog. Der er cirka sådan 5 dage tilbage, før vi så er færdige med produktionen, og jeg så kan tage hjem til Aalborg igen. Jamen sådan som det ser ud i dag, så kommer jeg til at have mere travl end hvad de andre dage i hvert fald. Så jeg glæder mig, og er spændt på at se, hvad der kommer til at blive i dag. Igen, velkommen til. Jeg håber, du kommer til at nyde den her vlog, hvor I så følger min dag som freelance skuespiller på sættet. Lad os starte dagen. What's up? Tak for sidst. Ja, tak for sidst. Det var hyggeligt. Ja. Jeg har lånt det gratis, så de har været venlige over for mig ved sin bank. Det er Vigman og Tommy, hvad hedder det, Malte sidst. Der kan det være, at vi lige skyder en scene med Red. Er det Ja, altså det er de her to, og det er bandet op til. Vil du ikke starte med idrætscenter så? Bare lige, det skal lige af det der. Ja, er det ikke rigtigt der? Okay, alle sammen, så har vi lige brugt sygt lang tid på at sætte det der op. Men nu er vi done, og så er vi klar til at skyde scenen, så ja. Så der går lige sådan en halv time, og så er vi klar. Men altså, det ser da fedt ud. Og det er bare sådan pap og papir, der blev klistret på der. Så får du storhedsvandet igen. Velkommen, mine damer og herrer, til pindene. Langt ude i pindene, som vi plejer at sige her. A.K.A. Lars Tyndskid Smart. Dolby Idrætscenter. Ja, det er jo det. Er lige for at være lidt mere... Du er blevet meget, meget lavt med vandet. Så kommer Vigman lige hen, og så laver jeg dine lille ting, og så går du bare videre, når han, hvis han begynder at sige noget, sådan, som om det er der ikke lige til at snakke. Jeg kører. Det er ikke fedt, at skulle være fint. Velkommen til de kongelige gemakker. Det er her, hvor jamen, man så må sige, alting foregår. Det er før kabinen, om man så må sige. Her sidder vi allerforrest. Drengene, de er varme. Super. Hils dem dernede. Vi skal lave noget nyt kaffe med alt. Nej. Så er der mad, og så bliver vi færdige med at filme. Så pause. Mad, og yes, yeah. Men også bare, at de var så meget på. Vigman og jeg, vi er jo lederne herude. Hej, jeg er en interviewer. Hej, Tommy. Halløj, mand. Jeg ved ikke, hvor gammel I er deroppe, men det var det, jeg havde til jer. Hej allesammen, så er jeg færdig for i dag, og jeg har lige været inde og så se comedy show, efter vi er færdige på sættet. Og ja, det er så på grund af, at der er en af mine veninder, som optræder i dag. Nå, men allesammen, nu er der gået noget tid, og jeg er så tilbage til hotellet igen, hvor jeg så sidder her nede ved lobbyen og bare gør klar til at redigere videoen. Ja, det regner sig derude, så derfor kan jeg ikke lige tage kameraet frem, så det hele blev så på mobilen. Men altså, vi er blevet færdige med at optage, og det hele gik meget godt i dag. Men ellers så har jeg fået noget mad, og så sidder jeg bare nu og gør klar til at bare redigere. Så tænker jeg, at jeg måske kan give en sidste opdatering her til sidst, og så bliver det det. Fordi klokken er også 9:15 lige nu, men update herfra lidt senere. Sådan er det sammen. Og ja, jeg har redigeret noget video, og noget af det er færdigt, så jeg mangler stadig lidt. Men det tænker jeg kan gøre i morgen nu, hvor jeg så har fået fri
i morgen fra sættet. Ellers så skal jeg fortælle én ting om mig, som I burde vide. Og det er, at jeg er en person, der kan godt lide at så prøve nye ting, og er meget åben over for nye ting. Og ja, selv de mærkeligste ting. Jeg tror, at det sjove ting, som jeg har prøvet til videre, det er så at strikke og hækle. Det var så under corona-lockdown, og så følte jeg lige for det. Og så prøvede jeg det en enkelt gang, og så blev jeg så grebet af det, og så begyndte jeg at strikke. Men ellers så er det sådan, at klokken lige nu er 1:02 om natten, og ja, jeg føler bare, at jeg skal op og sove nu efter en lang dag på sættet, hvor man har været så meget på. Men ellers så vil jeg bare slutte videoen af her, og så vil jeg bare sige tak for nu, og tak fordi du så med, og jeg håber, at du nød videoen. Men ellers så ses vi bare en anden gang, så peace out.